Pøppi! Hallo! Hallo! Hej og velkommen til den her vlog. Mig og Pøppi, vi er simpelthen på Københavnertur. Lige nu der er vi simpelthen i en Ford-butik, fordi Ford, de har simpelthen betalt en tur til mig og Pøppi. Nej! Nej! Hvor skal vi hen? Vi ved det ikke endnu, men vi skal et eller andet crazy sted hen. Vi ved det i Sverige. Det kan vi godt. Men vi skal bare ud og køre bil og crazy, og jeg har jo savnet Pøppi. Jeg har jo savnet dig. Du var ulærer den. Du laver jo bare lyserøde elefanter. New merchandise, Logan Paul every day. I skal lige skrive, hvis jeg også skal lave tøj. Så laver Albert tøj. Jeg tror, der fucking nogensinde det kommer til at ske. Gør det da. Der er ikke nogen Albert-tøj, ligesom den, når du har på der, så er der lige et A her. Det er dig, der er Ford-damen. Ja. Du ved jo godt, hvor det er, vi skal hen. Det er en hemmelighed. Vi skal på eventyr. Hvad for en bil skal vi køre i? Jeg ved sgu, hvad for en bil. I kører sammen? Er du jaloux eller hvad? Hold nu kæft, du skal sgu da køre med mig. Nej. Jeg skal køre med en rigtig mand. Hvem skal jeg så køre med i 2 timer? Jeg skal køre med gamle Dan. Skal jeg køre med dig? Min søn! Min søn. Jeg er så bekymret for dig. Ja. Fordi du er så uartig. Jeg har savnet dig, far. Åh, du skal du sige, far, du skylder mig 144.000 kroner. Far, du skylder mig 144.000. Fis af med dig, knægt. Det var lige min far, jeg ikke kender. Hvad? Christine Slot. Ligner man gulhat? Nej, det er ikke det er... Ej, jeg tror fandme det. Christina! Hej Albert. Hvad fanden laver du her? Hvad laver du her? Er det os to, der skal køre sammen? Nej, det er det heldigvis ikke. Er du sikker? Ja. Pøppe! Chrissy! Hej, skat. Det her, det er bare drømme YouTube-holdet, der skal afsted. Og vi skal bare til Sverige. Vi aner ikke, hvor det er. Det bliver crazy. Jeg skal lige finde ud af, hvem jeg skal køre med. Så det er lige... Ja. Kan vi køre? Hvad? Kan vi køre? Nej, vi skal ikke køre, desværre. Jeg har en anden. I know. Er det Gucci-sko? Nej, men dine er Gucci-sko. Ja. Vi kan bare bytte senere. Jo, hvem er det, hvad snakker du med? Min storebror. Vil du sige hej til min storebror? Hvad så, brother? Hvad så? Er det Timmy? Vi er herude. Hvad så? Er det Remy? Okay, det er Remy, boy. Er din bror Remy? Mm. Nå, okay. Jamen, vi ses, Remy. Hej. Du er skør. Nu skal vi bare ud og køre. Jeg glæder mig. Hvad? Jamen, du kan bare gå ind og følge os på Instagram. Hvad? Fordi Albert Dyrlund, du sender bare en emoji. Bare en emoji. Hvad hedder I på Instagram? Og du får også lige lov det. Det er sådan her, jeg lover folk gerne med følger, ikke? Sådan det er sådan, man gør. Hvad hedder du? Jo, også IQ. Albert? Ja, Albert Dylan. IQ. Hi, Albert Dylan. Where are you from? I live in Denmark. From the Middle East. I'm Eric. I'm a video blogger as well. Okay. Hende, hun er famous. Pøppe! Hende, hun er fucking famous. Hun er sygt famous. Hvor er det, du er kendt hen? Cuban. Cuban. Hun er kæmpe i Cuban. Og Rusland også. Okay. Rusland, okay. Hun er ikke hver dag, man lige møder russisk stjerne. Præcis, Albert. Hallo, Christine. Har du mødt min far? Det er min far, der står derude. Farmand, det er min kæreste. Det vil jeg ikke have. Hvad? Jeg vil ikke have det. Det er kæresten. Nej, jeg vil ikke have det. Og ved du, hvorfor jeg ikke vil have det? Fordi hun har gul hue på. Farmand, må jeg godt få hende? Nej. Så skal jeg i hvert fald noget mere på. Jeg skal noget mere på. Du skal mere på. Ja, jeg er så trist over, at du ikke har involveret mig noget før. Bare kommer, når du skal indkassere dine 144.000. Far, jeg jo ikke vidste, du var der, far. Sammen med pappa. Pappa hat. Alle jer derude, skriv lige, hvem der er i kommentaren. Det er min far. Alberts far. Er det dig, Albert? Skal jeg med her? Du skal med her, du sidder herovre. Er du sikker på, at jeg skal ind her? Ja, vil du prøve at dytte? Vi ses i Sverige, Chrissy. Det håber jeg ikke. Vi ses i Sverige. Vi ses, brother! Og hils brother Remy. Var det? Det var... Remy er ikke min rigtige brother. Ja, vi har fået en rute, og der er nogle stops undervej. Og vi begynder i den her bil. Okay, lad mig lige komme ind. Det er jeg skal bil med. Du hedder... Jeg hedder Nikolaj. Hvad hedder du? Sara Maria. Det er pis hyggeligt. For et fiesta. Den har vundet hele lortet. Helt lortet. Ligesom vi også vinder hele lortet til guldtuben. Ja, den er jeg nok ikke med i år. Jeg tagger dig lige. Okay. Instagram. Albert. Hvor venner det sådan, at man skaffer følger, ikke? Shoutout. Der var du. Shoutout. S-A-R-A. Uden A-H. Du elsker bare at give shoutout, eller hvad? Jamen, det gør jeg nu. Prøv, jeg elsker at få shoutout. Det er pisse hyggeligt tur. Jeg glæder mig. Jeg ved ikke, hvor Christine eller nogen af de andre er, men hvis de her fører mig et eller andet mærkeligt sted her. Hvis de kidnapper mig, så skal I bare vide, at I skal ringe til min rigtige far, Kenneth. Gæt, hvor vi skal hen. Det ved jeg ikke. Hallo, I kidnapper mig ikke, vel? Så kører vi simpelthen. Der er gang inden. Der er fest og farver. Er vi ready? Vi er så ready. Kan vi finde vej? Ikke rigtigt, Albert. Kunne du ikke lige være en knæ og så finde din telefon frem? Og Men det ser ikke så godt ud. Jamen, jeg tabte den, så den er helt smadret, så den dur slet ikke. Min telefon, den er fuldstændig smadret. Kan ikke engang tænde den. Men jeg har bestilt en ny iPhone X, men den kommer først om sådan der 9 dage. Så vi må bare... Prøv, jeg ved, hvor vi skal hen. Jeg fører dig hen. Du er godt kendt på Nørrebro. Så bare lige ud, ikke? Kører du bare venstre derovre? Ja. Kører du bare lige ud næste 24 km, så er vi der. Nå, så er vi fremme. Ja. Hvad skal Albert i kun i kærlighedsliv? Ja. Og det der er med hende her. Hvad var det, du hed? Jeg hedder Sara Maria. Sara Maria, hun er simpelthen med i bilen, fordi hun skal spå vores fremtid. Det er lidt mere kompliceret end det. Så Alberts kærlighedsliv. Prøv at høre, vi tager dit kærlighedsliv bagefter. Det ser lidt, jeg vil ikke sige ensomt, men det ser lidt, hvis du vil se. Det lyder altså ikke godt. Er du single? Men jeg har også Christine Slot. Jeg har Sværnes Konge. Jeg tror, du er et meget selvsikkert menneske. Mental gang i dit kærlighedsliv. Jeg kunne forestille mig en kvinde. Men hey, for dig var måske også en mere følsomhed. Der er dukket en kvinde op. Ja, men det er mere sådan en lidt hemmelig kvinde. Spurgte jeg kortene, hvad der ligesom sådan ville kunne hjælpe dig. Det er crazy, jeg forstår ingenting. Men du siger, der har været en kvinde i mit liv. Nej, det har jeg ikke sagt. Okay.
prøver kun at have den halve sandhed om, det tror jeg. Hun er helt af. Jamen helt klart. Ja. Jeg ved, hun prøver at spå min fremtid. Det kan godt være, at du sidder der og siger, okay, jeg kommer til at være ensom, og der er ikke nogen damer. Men de vil jo alle sammen have mig. Hvad skriver de så? Skal vi mødes? Det er ikke så tosset. Hvad var det, du hed? Sara Maria. Hun har lige sagt til Nikolaj, at han tjener 1 million det næste år. Men vi synes også, hun er lidt crazy. Du har fået stjernen. Og det handler om... Kæft, mand. Så blev jeg lige spået der. Jeg kalder mig faktisk en heks. Okay. Pøber, har I hygget her? This is my brother right here, man. Nej, hallo. Han er min brother. Nej, jeg keder det. Hold nu kæft, mand. I'm sorry. Hvad så med Remy og sådan noget der? Nå, det sagde han jo til dem. Bro, håndtegn. Hey, what's up? Prøv nu at høre, vi har haft en spot-dag. Hun spår ens fremtid. Kunne du lige kort, ikke? Ja, jeg kram hende lige. Kan du ikke også spå IQ's fremtid? Var der noget, han dør forhåbentlig snart, ikke? Kærlighedsliv. Okay, det var kærlighedsliv. Havde det noget med Ulla at gøre? Det havde alt med Ulla at gøre. Havde det det? Jeg har altid vidst det, Anton. Du sagde lige Anton. For helvede, det gør jeg altid, mand. Fuck Anton, mand. Ja. Så er det mig, der skal køre nu. Prøv nu her. Hende der spotdame, hun er ude nu, og så har vi fået en ny en. Hvad hedder du? Jeg hedder Michael. Og det der med Michael, han er her bare for at være her. Det er jo ikke derfor, jeg er. Jeg er ikke så god bilist. Åh, for helvede der. Så er den bliver, ja. Er nogen bag os? Sverige. Så, ja. Albert, hvor skal vi hen? Jamen altså, som jeg siger, og vi skal bare lige ud. Skal vi højre? 24. Skal vi højre? Ja, vi skal. Er du sikker? Hvad er det, vi skal nu, spørger dame? Jeg spår, at vi skal ind og drikke kaffe. Hej. Hallo. Ja, du er for langsom på broen der. Du ligner sådan en skæg-game, når du kører. Det vil du godt ikke. Jeg lavede lige den vildeste paletbukering. Skriv lige i kommentaren, hvem I tror, der kører bedst. IQ eller Christine? Han kører som en... Altså, fuldstændig vandet. Prøv at høre, du kører 70 km hele vejen hjem. Nej, jeg er god til at køre. Du er en fisk. Er du sindssygt? Det er noget at melde mig altid, hva' søn? Så skal du ikke have noget at spise før næste mandag. Nej, det er godt at se dig, far. Bare jeg kunne sige lige måde. Tyden fisken. Ja, det er svensker. Hun har en til. Så der fandme killing bacon på svensker. Men man får en ny røv. Jamen det gør man. Har du fået en god røv, Christine? Nej, det har jeg altså haft. Det der er, Christine, hun er begyndt at træne. Det er snart en måned siden nu. Jeg er faktisk på cosplay. Det er jo ligesom Rasmus Rohau. Det startede på grund af mig. Jeg er på et svensk toilet. Så lige nu, der er vi simpelthen kommet til Sverige. Vi aner ikke nu, hvor det er, vi skal hen. Men jeg glæder mig. Eller skal det? Det er alle de svenske kære, der er her. Kan du snakke svenska? Prata du svenska? Nå, prata. Hvad er det, vi har der? Ja, med Nutella, ikke? I kan se, hvor hyggeligt det er her. Hvor er det, vi er her? Præcis nederen fra Malmø. Høllviken. Så ved vi, hvor vi er. Så skal du ikke spørge mig en anden gang. Nej. Nu så er der fandme kære. Hvad så, fars lille kanelbolle? Det er kun godt for dig, dreng. Og det er bra. Hør da lægge. Jeg tror, han synes, han er min far. Jeg ved ikke, hvad han laver. Altså, I ved godt, hvordan min far ser ud. Det er ikke min far. Okay, jeg laver dyrlundkald. Siger dyrelyd. Skal vi starte i sø? Ind og dans, min der. Kom. Nej, jeg skal ikke ind og dans. Skal jeg gøre det? Du gør det. Må bare stå og danse her. Tak så mye. Er vi klar? Hvor tror I, vi skal hen? Et sted i Sverige. Og prøv at høre, jeg ved i hvert fald, hvis vi skal overnatte et sted, så ved jeg godt, hvem der sover på værelse med Chrissy. Det gør du ikke. Jeg skal ikke sove med dig. Ved. Nej, nu er det shout-out, du ved. Hvad vil du så have? Jo, jeg vil have, du nævner mig i din næste sang. Hvis jeg gør det, så... Hold nu kæft, hva'? Vi er der snart. Nu har vi sgu kørt i noget tid. Mega fedt. Hov, hvad sker der der? Hey. Albert, din frække fyr. Din lille kanin. Skal jeg handle nu, eller hvad? Jeg synes, er der nogen friske fyre på linjen? Kan man få et lift? Du er min far, mand. Vlog. Hello to all you vlog of you. How are you today? Oh. Er det dansk, far? Nå, undskyld. Oh, ja, eller... Hej alle seere. Men det er Dan, det er far, mand. Hvad hører I af musikken? Det er Nancy Sinatra. Nu får du noget musikalsk opdragelse, min unge lømmel. Der var lige lidt, hvor du er rent musikalsk, Albert. Jeg har jo den bedste musiksmag i hele verden. Jeg kender ikke dit navn. Ey, alt jeg fik var et kys. Jeg bliver glad i lovet af det. Jeg er stolt af dig, min knægt. Hele vejen på den internationale stjernehimmel. Wham. Du sammenligner mig med Wham? Ja, yeah, du er den nye George Michael. Da, prøv at høre, nu er vi simpelthen kommet frem, og vi har fundet ud af, hvor fuck vi skal være. Høbe! Mr. Satchuba! Hvad laver du? Jeg skider for hårdt. Det sted her, hvis I ikke ved, hvad det er. Det er jo det sted, hvor alle bloggere kommer hen. Altså, det er det ultimative bloggersted. Der er små spager, dampbad, massage. Og mig og pappa, vi skal det hele. Der er de sødeste bloggertyser derinde. Så hvis vi finder os nogle små, søde, svenske bloggere. Jeg elsker det, Kom, Anton, vi kører. Du kalder mig lige Anton igen. Nej, for helvede. Altså, det er ikke nemt. Hvem savner Anton? Nej. I kan se, han har ikke særlig mange penge, så han er nødt til selv at lave sine lydeffekter. Nej. Nej. Ystad. Mange tak, fordi vi må komme. Det er så velkomne hit. Du er pisse lækker. Hvad siger du, Dan? Ja, det ved jeg ikke. Så vi var kæreste. Kæreste. Rigtigt det svin. Jeg hedder Dan, ligesom Dan i Danmark. Så står far med lige og fløter. Svin? Ja. Nej, det gør du ikke, men det er ligegyldigt. Hvad laver du, Pippe? Det er mig, der vlogger. Det er sgu da mig, der vlogger. Hvad sker der, far, mand? Føjra, skytte, sjø. Godnat. Far, jeg troede, vi skulle sove sammen. Der er intet, jeg har mindre lyst til. Ystad. Hvad
Jo, det er crazy. Folk, de kommer for at få sådan en dejlig stille og rolig weekendophold, og så kommer clown nummer 1 her. Vi skal lige over spørge en om der er søde damer. Nej, nej, jeg synes, du har gjort. Er der mange søde bloggertøser? Er der det? Ja. Der er bloggertøser til alle, også til mig. Nu forstår jeg ikke. Er der bloggertøser? Kysse, kysse. Det kan jeg ikke svare på. Er rigtig pøbel? Nej, nej, kom igen. Ja. Jeg holdt i hånd med hende. Hvad? Alvor. Hørte du det, Pippe? Hun kan mit navn! Vi skal hygge senere, det kan jeg godt mærke. Yes. Pippe. Ja, vi skal jo være stille, fordi det er gamle mennesker, der hygger med spag. Vi skal i champagne bare nu. Altså, vi kan slet ikke finde rummet, der er alt for mange rum. Nej, vi går forkert. Mig og Pippe, vi har simpelthen fået vores egen værelse, så vi kan have ladies. Hej, hej. Hej, hej. Den er jo fra trappen, og så kommer det til før. Ha' en god dag, og godt spag. Vi har simpelthen fundet vores værelse, 405. Good again. Hej, hej. God spagophold. Hvad? Vi kan lave kæresternes dag. Man kan godt score, selvom der er målmand. Den der kunne vi sagtens. Nej! Nej, hvor er det blokkeragtigt! Kæft, hvor er det godt! Sengen skal testes. I believe I can fly. Årh, for det var faktisk pissehul. Du skal også lige prøve sengen. Den er voldhår jo. Ja, det er svenske træsengen. Jeg har allerede prøvet det på de værelse. Fy for satan! Det er jo beregnet til, at man skal komme og tage billeder. Altså sådan noget gulv ligger man ikke på et lille grimt toilet, bare for sjov jo. Også bare spejlet, ikke? Så står man her, og så siger man... Der er det hele eget kæmpe bad. Og så må jeg lige tage den her. Tag den med gang i den. Det er det. Jeg bliver nødt til at skride. Jeg skal også have fundet mit, og vi skulle være nede i champagnebaren om ikke så længe. Ja, vi ses, bro. Nu skal vi ned og lave svenske chica. Kæft hvor lækkert, vi skal være her. Tak til Ford. Tak til Ørsted. Tak til min far, Dan. Hej. Hej, Chrissy. Hej. Er du klar på Ørsted? Nej, Ørsted. Men hallo, Chrissy. Jeg har allerede fundet vores rum. Jeg skal ikke bo sammen med dig. Jeg sover sammen jo. Nej, der er nogen, jeg skal sove med, så er det fandme ku. Hej. Hej, hej. Har du fået en fed værelse? Det kan du tro, jeg har flot værelse der. Ja. Vi ses lidt senere. Men altså, I to skal sove sammen så, eller hvad? Yeah. Ja. Hashtag incest. Nå, nej. Jeg er fuld med Chrissy, fordi så kan det være, at jeg får lov. Først, okay, jeg skal også følge, jeg skal have min taske. Hvorfor skal jeg tage din taske? Fordi... Nu får jeg lov at sove, Chrissy. Nej, her skal vi sove. Jeg sover. Kæft, hvor bliver det godt. Prøv her, så fik jeg kraftedeme snide mig med. Albert, fald ned. Hvorfor kørte du ikke med mig? Fordi jeg ikke havde lyst til... Ej, det der garn, skal du seriøst. Synes du, jeg skal klippe mit hår helt seriøst? Det synes jeg helt seriøst. Men like, hvis mit hår skal klippes, fordi så gør det snart. Må jeg gøre det så? Uha. Den er svær, hvis måske. Hvis den her video får, hvor mange likes? 9000 likes, og Christine klipper mit hår. Hvad er der vand derude? Det er der jo. Ja, det... Vandet er lige der. Elsker det. Elsker du IQ eller mig mest? Må jeg ikke bare lige blive her lidt? Vand! Hej. Vi ses senere i... Hun er pjattet med mig. Der er lidt trekantsdrama med mig, IQ og Christine. Du kan godt mærke, at... Men det finder vi ud af. Jeg kan prøve at høre musikken. Kæft, er hun ikke flot, hende der? Hun er så flot. Den svenske mester i fægtning fra 1934. Jeg har et godt spagophold. Kan du også have noget at drikke? Det er Hanna. Hej, Hanna. Hej, hej. Hej, hej. Et envelope gælder. Jeg er rigtig kendt, Hanna. Er du kendt? Virkelig kendt i Danmark. Hej, alle fan. Hanna Ferngaard. Ellers så ses vi senere, Hanna jo. På hotelværelset. Ja, der er jo magi i luften der, det kunne jeg mærke. Okay, I har ikke taget jeres sko af. Vi ikke bare vide, vi skulle... Vi skal over og møde Hanna. Jeg lover dig for, hun er så lækker. Er det rigtigt? Jo, du skal have glas. Der er, er der ikke glas? Nej, nej. Hanna, jeg vil gerne være med glas. Er det glas? Ja. Han siger, jeg skal hente glas herovre. Det er Hanna. Tag lige billedet der. Ja, det er fint med dig. Du kommer altid så generet. Der var masser af glas her, mand. Ej, jeg rødde mig helt. Hey, hippe, hippe, hut. Lille. Ja. Du er blevet stor. Ja. Og hvad klasse går du i? Jeg går ikke i skole. Faren. Hvad så? De skal til Instagram-billedet. Jeg må ikke være med. Det er kæresteparret. Ja. Er I kæreste? Vi er på honeymoon. Hvad sker der herinde? Så ligger parrene rundt omkring. Ej, I skal ligge i en af de senge der. Nej, lad mig nu være. Hallo, I hygger. Hallo, hørte du hvad hun sagde? Vi vil have Rasmus Brohave. I hørte det her først. Jeg kan det, jeg får det fysisk dårligt. Det er fordi hun vil gerne være kæreste med Brohave. Det er lidt creme til kroppen og kødbollerne. Alper og jeg skal købe 144.000 kroner creme om et øjeblik. Kan vi det? Ja. Jeg vil have en bil, far. Nej, der er creme. Det kan du lige så godt lære. Vi skal ud og spise nu. Hej igen. Jeg elsker dig, Albert. Nu får du creme. Efter at have svigtet dig de første 19 år i dit liv, kommer jeg til at være så meget i dit liv, så det forstår du slet ikke. Du vil vågne op, og så er din papater. Hoho, Pippe. Du skal op og se mit hotel senere. Ja. Albert, kan du så lige gå væk? Hej. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Tak. Hallo, kan du bedst lide mig eller IQ? Albert forever.
Det her er menuen fra jer. Med Albert. Valby. Hvor lang tid er det? Det ydre afspejler det, at alle de, dine tanker... Det, der sker lige nu, det er i gang med at forstå, at spotdamen gør det, hun gør. Forklarer mig om ånder og... Vi har alle sammen åndelige vejledere. Vi skal ned i Spanien. Hej, vi er bare på spagerhold. Jeg hedder ikke få en glas. Prøv, Albert, du har ikke nogen fucking idé om, hvordan man scorer. Albert, hvis du vil lave damer, ikke? Der er nogle meget, meget simple regler. 1. Stik ud. Nummer 2. Altid lægge an på veninderne. Nummer 3. Et eller andet smil, eller hun kører en drink til dig. Den største løgn. Det er fucking rigtigt! Hvad ved du om at lave damer? Se det her fjern. Oh. Og nu op. Det er nemt. Jamen, det er det nok. Gud, hold kæft. Vi skal i spag. Luk nu døren for helvede! Okay. Hey, så er vi simpelthen på room. Skal vi til det aller vigtigste. I skal til at se nogle sexy body. Skal ned i spæn. Nu får I lige sådan en lille sex scene, hvor mig pøbe lige, hvis lige smider det tøj. Og hvor er Christine egentlig? Hun har bikini på for første gang i 4 år. Yes, bikini. Så vi kæmper, ser vi godt ud. Er vi på Ystad, eller er vi Ystad? Ystad. Tror du ikke, man må have den med i Spanien? Jo, selvfølgelig. Det er du se mig. Det gør du. Hvad? Kan du høre det? Det her er første fasen i Spanien. Man kan godt mærke, at lugten er her. Jeg har fucking fundet himlen. Kig. Vi er i himlen. Det er et yoga-rum. Jeg forstår pludselig, hvorfor det er fedt at være blogger girl. Forstår du det? Det er deres hverdag. Du skal ikke sige noget. Pøb på, nu er jeg simpelthen for nok. Vi skal i Spanien nu. Hvem er mediterer? Det tager kom mindst nu. 45 minutter. For Christine, hun tager bikini på. Ah, så er vi der! Hej, Christine! Hallo, mand! Hvem er god med min kæreste, mand? Hvad er der må være? Husk at få røven med! Hvad siger du, far? Hej og velkommen til Christines Spagetime. YouTube, Kiku og Christine i Spagetime. Og nissefar. Au, for sæt! Jeg vil ikke have, at nissefar græmser på de unge damer. Okay. Hallo, det er jul! Lizzie, hun er dernede. Ja! Vi svømmer lige en tur, kom. Hej! Jeg havde glemt, jeg havde vi har haft en sindssyg tur i Salbak. Nu skal vi hygge lidt. Ja, hvorfor skal vi filme nu? Vi kan lige så godt sige det, som det er. Mig og Anders, vi har gået. Jeg mener, når jeg siger, at vi har fucking knoklet. Vi har sagt lige fra start i den her vlog her, at vi vil lave damer. Vi har endda fucking prøvet på Christine. Anders, han er lige ved at have i hus, står op i barn med hende der, Hanna der. Fucking so. Og så siger hun til pappa, jævla, fy fan. Vi har ikke kunne leve op til det, vi sagde i vlog, og vi er pisked af det. Vi troede sgu da også, at vi ville kunne lave damer, men nej. Ja. Så vi har sgu valgt. Vi sover sammen. Damerne. Og så ses vi i morgen tidlig. Godmorgen. Pippe. Så vi krejde med stået op, du. Fuck, man. Hvad sker der? Mig og Pippe, vi har planlagt, at vi gerne vil ud og bade i havet i dag. Skal vi stadig gøre det? Nej. Det er lidt store bølger. Jeg er glad. Nu er det godmorgen. Christine, hun skrev for 40 minutter siden, hvor vi er. Der er ikke noget sjovt ved at filme poolen. Der er noget sjovere i at filme en, der filmer poolen. Så er der morgenmad. Så er der morgenmad, du. De ligner, de ved at skaffe alt morgenmaden væk. Vi ser ikke nogen ud til jer. Godmorgen, søn. Hvorfor forsvandt du bare i går? Har du fået din solgryn? Vi kom for sent til mig. I kan få en svensk hotdog på vejen. Jeg har lige regnet på det. Vi ses om 14 år igen. Godmorgen. Jeg sagde det som det sidste i går til jer. Så skal vi fandme ud og bade. Yes. Så er det ved at være vinter. Der er sauna der. Ja. Nu har vi et valg. Skal vi tage saunaen, eller skal vi tage havet? Havet. Gør vi, hvem hopper først i? Du hopper i! Var det advarsel? Stop! Okay, skal vi droppe det? Ja! Okay. Hold nu kæft, mand! I kan se, Linsen, den er helt fedtet. Vi har haft et fantastisk eventyr og har fundet ud af. Blokker tøser har det faktisk hårdt. Hold kæft, hvis de skal ned og bade der, mand. Man against wild. Men vi har fandme haft to dejlige dage. Vi ses! Hej hej! Hej hej!